Nu skal vi have Camilla, som der viser, hvordan mange gange hun gør det på knæ. Kom så. Woohoo! Nej, det er jo ikke på knæ. Det er en bøf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ej, nu gider vi jo så snart, ikke? 21. Fedt da? Ja. Ej, det var et godt kort spring. Og nu er hun gået død. Hvordan ser min knæ her nu? Vent lidt, vi zoomer lige ind. Åh, de røde, mand. Ja. Hvor mange tog jeg? Det ved jeg ikke. Vi har det der på kamera. Okay, hvad er det, du vil vise på hænder? Jeg kan gøre det mange gange på røven, vil I se? Nej, var det ikke hænder, du ville? Ja, jeg kan ikke gøre det på hænder, typer jeg. Nå, okay, så...